fucking... Jeg har lige fået en ny dans, så det tænker jeg var mega fedt. Og jeg har selvfølgelig Elias med. For Elias og Uli. Elias, kom lige hen til kameraet. Og så har jeg min bedste ven med, og han hedder Dysh, Dysh, Dysh. Jeg troede, det var mig. Ham, der gik ind i bilen. Ham, der gik ind i bilen, som vi ikke helt fik ind i YouTube. Det er William, der har hearts på. Jeg troede, det var mig, der var min bedste ven. Ja, du skulle da også. Jeg har jo mange bedste venner. Ja. Det er først Elias og William, der skal spille mod hinanden. I fodbold selvfølgelig. Og så bagefter, så er det mig og William, der skal spille mod hinanden. Det bliver spændende. Et 0. Det er rart at lave damer, og nu laver jeg for den ind. Hey, stop! Okay, jeg skal skyde herfra. Det gik godt. Det gik godt i. Og så skal næste. Nej! William, tag dig sammen. Skal jeg også sammen sammen? Ja. Så vi kan komme lidt chip. Bagefter den der kamp, når de står 3-2, 3-0 til en, ikke? Så er det dig, der skal filme, Elias. Men det kan ikke stå 3-0 til William, for jer. Nej. Elias, du skal filme bagefter den der kamp. Okay? Nej! William, tager du dig sammen? Tager du dig sammen? Nej. Kan godt. Det håber jeg bare snart, du kan. William, du ser dum ud. Du henter den. Skal jeg løbe? Ja, men Vil, lav lige noget. Bare lige kom sådan der, hvor du kører sådan. Hvor lige gør det. Det er faktisk ret sjovt at se på. Ja, jeg har hentet bolden sådan 1-0 til Elias. 1-0. Ja, 1-0. 1-0. La. Så laver vi lige noget sjovt i. Du filmer lige mig, ikke? Ikke filmer lige mig. Og du skal stå inde i skyggen. I love it, parrot. Nej, du skal faktisk... Du må godt holde den. Du skal holde den. Sådan der. Okay. Sådan. I love it, parrot. Love it, parrot. I love it, parrot. Ow. And it rained, and tame, and it looked now, and it rained. Ja, du har telefonen igen. Nu vil William komme tilbage. Okay, tilbage. Den står 1-0 til ham der. Ham der, Elias. Jeg glæder mig at se det på YouTube. Okay, så er vi i gang. Det er lidt... Så filmer du mig lige igen. Nej, du skal filme mig. Okay. I love it. Nej, du er mig, der skal synge musik. Okay. Love it. Scradle on now. Love it. Cradle and down. And love it. Surfing and now and it won't at this rainbow. Now on a trample. Down. Spin away a pull. Nu kom bolden. Oh my god, så hører den var i mit hoved.
mål. Nej, what? Hvad så? Det var vi gode til. Det var lige ved at ramme væggen. Kom nu, skyd. Der er mål. Nej, der er ikke mål. Kom væk med den. Nå. Nu venter vi lige på William kommer. Og så siger vi hom. Kom så i. Der står stadig 1-0, ikke? Det gik gigantisk vej for William. Det var snyd, altså. Hvad står den? 1-1. Den kommer til at gøre ondt på ham. William, jeg vil være klar, hvis jeg var dig. 2-2. 2-2. Jeg skal vinde. Nej, 2-2. vi så bare stille. Ej, nej. Nej, ja. Ej, så var vi uheldige. Det er heldigt. Uheldige. Nej! Er det ikke varmt deri? Der hvor du holder med hånden? Ja, okay. Så! Nej! Jeg går lige hjem. Og William har bolden. Og Elias er her. Og William har bolden. Wow. Wow. Det er William, der har bolden. Elias, du er med på, at du skal filme bagefter, ikke? Ja. Yeah. Det er bare sidste mål, der vinder. Nej! Ja! Sådan. 1. Så er det også 2 mod hinanden. Kom, den slutter. Ja, og den stod 3-2, og William vandt. Så er det dig, Så er det dig, der skal filme. Ja. Du skal dig. Nå! Nå, okay. Sluk kontrast. Fordi han har en stor fordel. Han er ikke træt. Han er træt. Okay. Har vi? Ja. Jing, jang, var der. Jeg tror, jeg taler. Nej! Der var ikke mål. Hør, så ser vi William score! Ultra laver damer. Og han laver sin lupe scene. 1-1. Nu står den 1-1. Forbi at Benjamin scorede. Ja, han er en flot fyr. Og han brænder desværre. Så ser vi Benjamin. Han løber frem ad gaden, og ja, hvad ved jeg. Og så scorede han. Nu står den 2-1. Ved ikke. Og så laver han lige et angrebsmål, altså det var for vildt. 2-2. Du har set, N er derinde. En hvad? En er derinde. Hvad står den? 3-2. 3-2. Jeg vandt. Yes. Og den spiller I 2. Ja. Okay, så bagefter, så er det... Hvis lige hvad den blev, B. Det blev 3-2 til mig. Okay? Ja. Hvis nu jeg vandt over B, så vandt William over mig. B vandt over William, og jeg vandt over B. Benjamin havde en stor fordel. Ja, du skal give. Jeg er ikke træt. Det gik hurtigt med William. Ja, fordi jeg var træt. 1-0. 1-0. Jeg vil bare gerne have bold. Jeg vil bare gerne have bold.
så lige en motorcykel. Og en forbier fra ham her. Hvad står den, Benjamin? Der står 2-0 til ham. 200 til ham her i den blå. Det der, det var sgu flot i. Nej, jeg henter. Okay, William henter den. Så er det din tur til at filme mig. Så Og det er dig, der skal lave musikken. jeg er ikke klar. Nej. I got an from I got a sometime flot dram, William. Nå. William, du vil lige være skudt ud på vejen. Har du den? Ja. Okay. Skal jeg skyde den ud til dig? Hvornår kommer William? Den så 200 til mig, er det ikke bare vildt? Hvis jeg vinder den her, er det mega sindssygt. Så siger jeg no way, altså. Altså, hvis jeg vinder 3-0, ikke? Nej, det gør du ikke. Nej, jo, det gør. Nej, det gør. Vi venter lige på William, ikke? Helt ærligt, altså. Jeg er glad for, at det er en blød bold, fordi så mange gange, du har skudt den op i fjeset på mig, så ville jeg nok have grædt nogle par gange. Jeg kommer William. Nu holder vi. William, Der står 2-0 til mig. Og jeg vil have gjort det positivt. Ja. Kom nu, B. Højre. 2-1. Vis det lige med fingeren. B, vis det. Vent lige, og lige meget. 2-1. Der står 2-1. 2-1. Ja. Nå, det er langt skud. Fuck dig! Igen E. Jeg er bare så god til at skyde den ud. Ja. Godt dab. Jeg er sej. Sådan der. Kom. Så var lige nogen, ikke? Kom lige ind. Det var bare nogle mennesker, jeg ikke. Kan du gå lidt væk? Er det nok? Ja. Benjamin! Skal jeg jo hen og kysse med Milan? Hold du kæft! Greb den. Det kunne da godt være. Hun er ellers derovre. Elias. Hvad? Hvor langt det er. Hvad? Til på at optage. Yes. B. Kom. Jeg har bolden. Hvad med at gå så tæt? Ja, den blev så. Hvad blev den? 3-1. Oj. Den blev. Hvad skal vi så? 3-1. Skal vi tage? Den blev. Bare lige lade 3-1. sjov tricks. Ja. Sjov tricks. Nu er det sjov time. Maja, vi skal lave sjove ting, ikke? Ja. Nej, kan vi ikke spille mere fodbold? Hvor du sådan rammer mig i hovedet, ikke? Nej. Kan vi ikke bare spille mere kamp? Men mod hvem? Ved jeg ikke. Og stå mod hinanden. Okay. Vi tager lige en til kamp, Maja.